Hej og velkommen til Svandfolk. I denne her video der vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg laver denne her skål med snoede ben. God fornøjelse. Først så skal jeg hjørnerne af, sådan så der ikke er så meget af fjern i drejebænken. Så er det ellers bare med at komme i gang med at dreje alt det af, så den får den form, jeg gerne vil have. Her er det vigtigt, at man kommer ind og bruger fasen, så man skærer i træet, så der er mindre pudsearbejde. Jeg bruger altid midten ud først, så er det nemmere at bruge de udhulingsværktøjer, jeg bruger senere hen. Det udhulingsværktøj, jeg bruger her, det er fra Woodcut. Det er efter min mening et af de bedste, der findes på markedet. Det kræver lidt at slibe det og bruge det, men det fungerer virkelig, virkelig godt. Her går jeg så i gang med at lime alle lagene sammen til benene. Det er finer, jeg bruger til det i indisk æbletræ. Og der skal mange lag til at lave de her. Benene de bliver cirka 5 mm tyk. Den lim jeg bruger her er en urea-lim, som fungerer ret godt, da der er lang åbningstid på, og man kan dermed nå at få lagt alle lagene på, og så hærder den rigtig fint op i vakuumovnen, jeg skal bruge med varme på. For at benene de får den her snoede form, som jeg godt kunne tænke mig, så har jeg lavet sådan en rundstok med tape omkring, hvor jeg har sat tape sådan hele vejen, har tvundet det ned over, sådan så det har den form det skal have, så jeg spænder det egentlig bare fast, og så følger det tape jeg har lagt på rundstokken hele vejen ned, så får den der snoede form jeg gerne vil have. Så her til sidst, der sætter jeg lige tape på, sådan så det er tapen, der holder det, når den skal videre ind i vakuum. Så er jeg kommet over til vakuumovnen, og der skal jeg lige have den sat op. Jeg sætter den op på en lille liste, som har en runding i bunden. Fordi hvis jeg bare lader den på det helt flade, så vil vakuum klemme det stykke, der ligger ned mod MDF'en, det vil den klemme flad. Så jeg har lavet sådan en form, som gør, at den bliver rundt i bunden også. Ellers så suger man bare luften ud, så vil duen simpelthen klemme rundt om, helt ensartet rundt om
rundt om emnet, sådan så det bliver helt ens trykket sammen. Det fungerer rigtig, rigtig godt med de her vakuumovne. Og det er relativt simpelt at lave dem selv også. Der findes masser af video. Nu har jeg heldigvis sådan en her, jeg har erhvervet mig. Men det fungerer virkelig godt. Så skal der varme på. Nu kan I se close-up her af den, hvor den ligger på rundstokken. Og så putter jeg bare varmepuder på, sådan så at de hærder hurtigt op. Nu har den ligget inde i ovnen en times tid med varme på, så nu kan jeg prøve at tage den af rundstokken. Man kan bare lige åbne og så tjekke at limen den er hærdet, og hvis den ikke er det, så giver man den lidt længere. Men her der ser den fint nok ud. Så kan man tage den af rundstokken, og så har man de snoede ben. Det her, det er jo den rå udgave af den. Den skal selvfølgelig enten fræses eller pudses ned, så den er lige bred hele vejen fra top til bund. Her skal jeg så til at have den savet. Jeg skal jo bruge 3 ben til den her skål. Og her har jeg så streget den op og er ved at save den ud. Save de 3 ben ud. Her har jeg altså et af de 3 ben, som I kan se her. Nu skal jeg have dem på at sætte på på skålen, på den færdige form, for at se hvordan de lige skal vende, og hvor meget skal de vrides i forhold til, hvor skal de lige placeres hen på skålen og sådan noget. Det er sådan en ting, der godt kan tage lidt tid at se for sig. Når man så har fået sat de ben, som man gerne vil have dem, så jeg plejer at bruge tape til lige at få dem sat på, hvor jeg gerne vil have dem. Så skal jeg jo have boret de her huller ind igennem både benene. De bliver sat på med messingdyvler. Selve benene bliver sat på skålen med messingdyvler, og der borer jeg det hele på én gang, så jeg sætter dem, hvor jeg gerne vil have dem med tape, og så spænder jeg dem fast ind mod skålen med en skruetvinge. Og så er der noget på bagsiden også inde i skålen, sådan så at når jeg borer igennem, at så ikke der ikke er flosser, der er ikke noget træ, der flosser op inde på bagsiden. Men det hele skal lige sættes op. Jeg har sådan en borejig, jeg har købt en gang. Den er vældig fancy. Man kan sætte den på, og så glide den henad der. Så borer jeg ellers stille og roligt hullet ind igennem til messingdyvlen. Når jeg så har boret alle benene, så skal den pudses færdig, udvendigt og indvendigt. Det gør jeg her med boremaskinen. Det går meget hurtigt, og til sidst så bruger jeg lige hånden. Men boremaskinen, den er ret effektiv. Nu skal jeg have drejet bunden ned, sådan så den danner en spids. Her kan man dreje lidt fra hver sin side. Man skal selvfølgelig være temmelig forsigtig, for ikke at skålen knækker af. Man kan godt dreje den noget mindre end det der. Når man er ved at være dernede, hvor man ikke rigtig kan komme længere ind, eller tør at komme længere ind, så skal jeg den af til sidst med en sav. Så spænder jeg den op i nogle kæber her fra Oneway, og så den kan holde på skålen med de der gummidutter. Og så kan jeg få drejet spidsen helt ned, fuldstændig spids, og bagefter pudset, så den er fuldstændig lige så fin og glat som resten af skålen.
De her messingdyvler til benene skal lige tilpasses på en slibmaskine. Så skal benene pudses. Her er det kanterne, der bliver pudset, eller de lige sider, vi har pudset først. Og efterfølgende så skal de jo pudses både udvendigt og indvendigt. Det her det er så lige udvendigt. Hvis der er nogle små ujævnheder i kanterne, på kanten af benene, så skal de lige, der bruger jeg lige en fil her til at få dem væk, sådan så den er fuldstændig glat. Og bagefter tager jeg lige et stykke sandpapir og får dem pudset til. Men de ujævnheder, de kan lige glattes ud med en fil. Så er de ved at være pudset og klar til at blive monteret. Der skal man finde et eller andet form for kontaktlim, som ikke er alt for hurtig til at hærde, men som også hæfter godt på metal, altså med træ og metal. Her er det spændende at se, om benene de passer på de dyvler, der er sat i skålen, og de huller, der er boret. Jeg har gjort sådan, at de huller, der er boret til benene, det er de samme ben, der sidder de samme steder, sådan, så man hele tiden holder styr på, hvor benene hører til henne. Vi ser på billedet, at dyvlerne går igennem, men de går kun lige op til, fordi de skal selvfølgelig pudses glat med. Jeg bruger en voks her, som jeg selv blander af carnauba-voks og valnøddeolie. Den skal så smøres godt og grundigt ind over det hele, og lige have lov at stå lidt, og så skal det overskydende tørres af igen. Og så hærder det fint op. Carnauba-voks og valnøddeolie er en god blanding, da carnauba-voksen er den hårdeste voks, vi har. Og valnøddeolien her, der ikke sådan gulgråt op, ligesom linolie. Derfor så bruger jeg altid valnøddeolie. Så når der er ting sådan, der skal stå og se godt ud, så er det ret godt med valnøddeolie. Så har vi her det færdige produkt. Håber I fik lidt ud af det. Tak fordi du så med.